Hej. Vi skal have snakket lidt om analysemodel for hjemmesider. Og jeg er lidt ked af, at det er sent, men den bliver afleveret for sent, men det er på grund af, at jeg har ligget med min ryg. Jeg blev kørt ned for nogle år siden, og nogle gange så går den altså sort. Men ja, sådan er det. Men vi skal altså tale om hjemmesider. Jeg har lavet PowerPoint, og vi skal lave en analyse af Echos forside, har jeg valgt. Det er bare altså selve forsiden, ikke så meget andet. Og afsenderen, det giver vi så selv, det er Echo i Danmark. Det er deres hjemmeside. Jeg har ikke en fornemmelse af, at den er direkte oversat for noget andet, så jeg går ud fra, at det er Danmark. Og det deres emne, det er Echo. De sælger sko. Og det er selvfølgelig et firma, kommercielt firma. Og deres motiv, det er at overbevise og informere deres kunder om, hvad det er, de har. Og så selvfølgelig overbevise om Excel, altså overbevise til Excel, ikke? Og det er det første led i AIDA-modellen også, det er attention. Man kan sige, at folk er allerede nået dertil lige med, at de er gået ind på hjemmesiden, men det er attention og desire. Det er for at gøre opmærksom på og give et ønske om, at folk gerne vil have det her produkt, eller de her produkter. De skulle gerne vil have alt på siden. Indholdet og budskabet, det er selvfølgelig at sælge sko. Og altså deres, layout, det er klassisk, og det er pænt, og sådan lidt back to nature. De vil meget gerne fremstå som værende sådan lidt, de har blandt andet en masse med hav og strand, og altså sådan meget frisk på en naturagtig måde. Og det viser de også med deres billeder. Det er de også i deres reklamer. Og de henvender sig også sådan til folk, der godt kan lide at sætte pris på udendørs ting og kvalitet. Samtidig med, at det også godt må være lidt dyrt. Sprog er der ikke så meget af på siden, i og med at det meste er billeder. Modtagergruppen, den har jeg haft lidt sjov med. Fordi jeg har været i en skobutik inde på Frederiksberg. Og der var jeg i mange år, og vi solgte typisk Echo til gymnasielærer. Og altså lærere, som havde en eller anden form for akademisk uddannelse. Som dig selv, for eksempel. Det er samtidig også folk, der har barn. Det er min nærmere modellen her, som vi kan se. Der vil jeg næsten påstå, at de ligger op i det grønne felt. Måske nogle af dem over i, den blå, men i en lidt ældre udgave. Sådan, det skal være funktionelt, det skal være praktisk, det skal virke. Selvfølgelig så er der også og igen skal jeg passe på, at jeg ikke generer nogen. De er sådan lidt mere fodformede typer, altså som for eksempel dagplejemoren eller pædagogen eller sådan noget, som godt kan lide den der fodformede sandal, som alle ved man kan regne med, ikke? Den der er hernede i det her hjørne af PowerPoint, den kender de fleste, ikke? En klassiker, den er kopieret i vildskab i alle mulige andre. Men Echo har jo det her stempel af kvalitet og tidsløs klassisk design, ikke?
Hvilken måde vi diskuterer det, jamen det, eller hjemmesiden er sat op på, det er, jeg har sagt, det er en træ og netstruktur, de har, fordi de har den her overordnede struktur med nedfaldsmenuer, og det giver et rigtig godt overblik. Billederne er holdt i natur og gråtonede farver, altså igen det klassiske, der ligesom går igen, og altså de vil gerne have den her meget pæne fremtoning på deres hjemmeside. Børneafdelingen, den går lidt amok med nogle farver, men igen, det er også til børn. Og den er nede i bunden af forsiden, så de har sådan delt den op i sådan nogle felter. Altså børneafdelingen, den er nederst, og den giver sådan en sjov afslutning på en hjemmeside. Kontaktoplysningerne, man kan komme i kontakt med hele firmaet kvæg, at du kan, de har den her virksomhedsprofil, hvor der står en masse om, hvem firmaet er, og hvordan de fungerer, og alle de her ting. Og nederst der er der en kontaktformular, og så kan du vælge, om du vil snakke kundeservice, eller hvad du har lyst til at snakke med. Ja, de rammer jo deres målgruppe, og fordi at de netop holder sig inden for de her klassiske rammer. Og så samtidig, så som jeg sagde, så rammer de jo også lidt bredere, i og med at de rammer folk som for eksempel dagplejemorgen. Altså de tager faktisk flere, de tager flere rubrikker i Minerva-modellen end bare en enkelt, fordi de er et brand, som er nemt at forholde sig til for de fleste. Alle kender dem. Siden den er jo yderst funktionel, fordi den kommer med det, den gerne skal komme med. Altså du kan finde alt, hvad du skal bruge, lige fra adresser til butikker til at du kan se, hvad det næste nye bliver, ikke? Troværdigheden, de har, den er jo kæmpe stor, fordi alle kender Eko. Altså alle har haft et par Eko-sko. Jeg husker tydeligt, at min mor, hun tvang mig ned i et par hvide Eko-sko med snørebånd, da jeg var 6, og jeg nægtede simpelthen at gå med dem, fordi der var snørebånd i. Men det skulle jeg, fordi det var bare kvalitet. Og bum, sådan var den. Igen, altså deres logo følger med en, lige meget hvor du er på hjemmesiden, og hvor du scroller ned, kan gøre menubjælken også. Så det bliver rigtig nemt at forholde sig til. Den er også meget spiselig, fordi der er rigtig mange billeder, og det er en reklameside, det er jo slet ikke i tvivl om på noget tidspunkt. Jeg har sammenlignet den lidt med Skofus, som er et andet dansk mærke, som kører en helt anden vej, fordi de forholder sig kun til børn, og meget siden er gået op i leg og kryds og bolle og sådan nogle ting. De er begge to vellykkede siderne, men henvender sig jo til hver sit klientel. Jeg synes så, at Eko faktisk er den mest brugervenlige af de to, fordi jeg synes, Skofus bruger meget. Men igen, det er også noget, folk de kender som kvalitet. De er bare i den billigere ende. Og så synes jeg lige, at jeg vil slutte med at give jer et link til denne her reklame her, som egentlig viser meget godt, hvad det var, jeg havde tænkt mig, vi kunne se. Hvis jeg skal lige finde den frem her. Det er Skofus' hjemmeside. Vi klikker på. Indsæt. Skal vi se. Sådan der. Så skal min internetkanal gerne virke super fantastisk. Skal vi sådan der. Kom nu. Yes. Og så ser vi så noget af det klassiske, jeg snakkede om fra før. Her har vi havet, og vi har en meget glad Oliver Bjerrehus. Igen, det giver det her natur, og det er pænt, og det er nogle businessmennesker, eller bymennesker, der ankommer til deres luksusferie. Så ja, det var bare det, jeg ville sige. Det blev lidt længere end de der 7 minutter, men jeg håber, det er okay. Det håber jeg så, at det er, men sådan er det. Hej!